Når man skal lægge natbandage på, er det vigtigt, at man har et lidt længere bandageunderlag, som dækker et lidt større areal på hestens ben. Og også at de er en lille smule tykkere, så de ikke lægger et for stort pres på hestens ben, når den skal stå med den så mange timer. Når den skal rulles på, er det vigtigt, at man trækker bandagen herudefra og så ind mod sig selv den vej rundt. Når bandagen lader på, så skal bandagen bare på. Den skal rulles den samme vej rundt, som bandagen lader lagt på. Så ruller jeg bare på her ovenfra. Og så lægger jeg lige den her snip over, så at bandagen bliver liggende på benet her. Så ruller jeg bare ned, og det er også vigtigt, at man ikke strammer bandagen for meget, når de skal stå med den så mange timer. Når jeg så ruller op igen, så ruller jeg en gang op, og en gang lige over. Sådan at de får det her mønster. Og her kan man se, at bandagen den dækker en lille smule større areal på hestens ben end en almindelig ridebandage.